En familiejournal. Mange familier, mange familiejournaler. Familiejournalen for hele familien. En gang var træet orglet, familiens kæreste midtpunkt. Nu hedder orglet Yamaha. Alle Yamaha-orgler fås med enfingerautomatik, working bass, 12 rytmer og mange stemmer. Selv det mindste Yamaha-orgel kan spilles som spinet, klaver og vibrafon. Ja, så far, der kan vi ikke være bekendt. Hvad for noget? Da mor tog på det der kursus, så der i hvert fald ikke sådan her ud. Hun kommer hjem i aften. Så, lad os komme i gang. Mor bruger altid den her, når hun går rent. Nå, Ajax. Det dufter effektivt. Mor siger det som i jakken. Til vanskelige rengøringsopgaver, så som fastbrændt fedt. Giv mig lige kluden. Sådan. I, hvor det skinner. Se! Et par hættefugle i en spand vand gør gulvene skinnende rene. Ja, det gik jo tjept. Det dufter også dejligt rent. Ja, flydende Ajax med Salmiak Plus gør hele huset skinnende rent som en hvid tornado. Jamen, har I slet ikke brugt køkkenet, mens jeg var væk? I mange hundrede år har Danmark været landbrugsland, og det påvirker vores familier og samlivsformer. Flere generationer lever under et tag, og gården er det naturlige centrum for storfamilien, og alle bidrager med deres til driften. Omkring århundredeskiftet flytter flere og flere mennesker ind til byerne, og vi splittes op i små lejligheder og kernefamilier. Samtidig begynder far at gå på arbejde ude i byen, mens mor bliver derhjemme og passer børnene. En helt ny opdeling af job og hjem. I 50'erne dukker ungdommen op. Den nye forbrugergruppe er i starten. Pæne unge, der blot overtager idealet om kernefamilien på evighedsvej. Nogle af de nye unge er vilde og ifører sig læderjakker og James Dean-frisyrer, og det vækker opsigt. At ungdommen er helt sin egen, bliver tydeligt i starten af 60'erne, hvor pigtrådsmusikken slår igennem. I det nyåbnede hithouse på Frederiksberg Allé er Peter Belli det langhårede og foruroligende forbillede. I løbet af 60'erne bliver flere og flere unge oprørske, og i kølvandet på ungdomsoprøret er der radikale familieforandringer. Antallet af vuggestuepladser stiger eksplosivt. Vi får kollektiver, fri sex, frie kvinder og bløde mænd. Der sker en masse med vores kønsopfattelse, og vi accepterer så småt homoseksualitet. Den 1. oktober 1989 indgår Axel og Eigil Axgil som det første bøssepar i verden registreret partnerskab på Københavns Rådhus. Intet er som i de gode gamle dage. Tjener vel nok at få det godt. Og skal vi så alle sammen følge dem på vej? Yeah! Tak for mit nye køkken. Malet i skønne nuancer med tempo, der er let at stryge og tørre hurtigt. Tempo fra Sadolin og Håndblad. Prøv selv Edith køkkenrulle.
Vandmor med knor. Bedre end ord. Sig tak til hvert inden med blomster. Tror du, mor har husket? Jeg har altid Frisco is i huset. Der er hele 9 forskellige at vælge imellem. Den ene bedre end den anden. Alle mennesker sætter pris på en lækker Frisco is. Mor er mægtig. Hør, hvad nu det, du laver? Det kan man ikke lade være med. Din hjemmebagte boller er altid os. Det er da klart, min ven. Med amomel og bagebogen, så går det nemt. Og hvor er det morsomt. Bag bedre, bag med amo. Forelsket. Forlovet. Forsørger. Forsikring. Kloge danske. Forsikrer i nye danske. L-Y-F-A. Lyfag. Lyfa. Kvalitet. God smag. De rigtige belysninger. Lyfa-belysninger til et hvert formål. Søger de lyspunkter i tilværelsen, skal de forlange Lyfa-belysninger. Samle, samle smukke sten ved stranden. Og Savoy. Enkelt og moderne. Samle. Samle årets første blomster. Og chéri. Raffineret. Elegant. Samle. Samle de første minder. De første ting, der er helt ens egne. Det nye fløre. Ungt og romantisk. Samle frigast. Kvalitet. Arkitekttegnet bedårende pude i en del sofa. Storbuet behageligt endestol. 4 særpræget fasonbuet salonstole. Pragtfuld særpræget chartonskab. Ja, bare det ikke bliver for dyrt. Jamen, de strækker betalingen over 3 år, så er møblerne deres. Ja, det er en formue, de lægger op. Den, der køber dyrt, køber billigt. Skal vi så sige, at jeg sender det ud sammen med det soveværelse og den dagligstue, vi bliver enige om? Ja. ICI, skjult kamera, blænder op for boligudstyr i Terrilin. Vi har inviteret unge ind og se på boligudstyr i Terrilin. Der er rift om det. De ved ikke, at de bliver filmet. Puder med Terrilin-fyld. Lækkert og praktisk. Køkkengardiner i Terrilin. En rivende. Terrilin-gardiner i lange baner. Glade, lysægte farver. Silversil-netgardiner i Terrilin. Ekstra hvide og matte som måneskin. Ja, Terrilin klarer selv den skrappeste behandling. Se efter Terrilin-mærket, når de selv er på udkig efter boligudstyr. Vi holder øje med dem. Det er festligt at handle hos IKEA. IKEA er kvalitet til lav pris. Ja, jeg skal nok skynde mig. Men Vesterbrogade er nu hyggelig. Fra ekspedient. Man skulle tro, man var noget særligt. Pragtfuldt med én konto til alle de butikker. Nu er de sikkert stopfodret duerne imens. De bliver også glad for en VK-konto. Det her, det er lige mig. Men har vi råd til det? Ja, selvfølgelig. Tror du ikke, vi har styr på det? Nå. Den, der tager sig af budgettet, kan få det nemt. Tag en snak med den danske bank. De største glæder i livet er gratis.
A-lånbeviset giver dem ret til lån til alle de andre. For eksempel at bo sådan, som de kan lide det. I Andelsbanken får man bevis på sin ret til at låne. Og det bevis får man kun i Andelsbanken. Hvem der havde råd til at bo så dejligt? De kan vinde ønskehuset til 80.000. Læs Berlingske Tidende. Eget hus er indtil 1960'erne en fjern drøm for de fleste familier. Man er stuet sammen i små mørke lejligheder på grund af den enorme boligmangel. Det er som at vinde i lotteriet at få en lejlighed i en af de nye etageejendomme, der blev bygget for 30'erne. Her er lys, luft og funktionalisme i højsædet. Selvom man slet ikke kan følge med efterspørgselen, bliver der bygget tusindvis af nye kvalitetsboliger. I det sociale boligbyggeri Ryparken ved København er det endda med altan og affaldsskagt. 31'ernes unge boligarkitekter er blandt de første beboere. Jeg flyttede selv herud og betalte altså 65 kroner om måneden i sådan et, noget af det mest moderne, man kunne finde dengang. Toværelses lejlighed med brusebad og WC. Det er ikke sådan, at det var decideret billigt, men alligevel var der mange mennesker fra både Nørrebro og andre kvarterer. Jeg ved, flyttede herud. Arne Jacobsens byggeri Bella Vista er et monument over den danske funktionalisme. Det er bygget til almindelige danske familier, som der slet ikke har råd til at bo der. I stedet bliver Bella Vista de riges paradis. Slum og bolignød er i årtier den benhårde realitet for de fleste nygifte par, som ofte må starte under samme tag som svigermor. I familielivet slider hverdagen tit på nerverne. Børn og forældre er ikke altid lige enige. Men så sker der noget i 60'erne, og drømmen om egen bolig bliver pludselig realistisk. I kølvandet på velfærdsboomet dukker parcelhusene op til de nye købedygtige familier. Vi begynder at flytte ud i forstederne, de gamle bykerner affolkes, og slummen forsvinder. I velfærdsdanmark ejer halvdelen af danskerne deres egen bolig. Den anden halvdel får mulighed for at flytte ind i de almennyttige betonblokke, der skyder op som paddehatte i 70'erne. I Herlev, op ad trappen, fire rum, to børn, min mand og jeg. Et køkken, helt elektrisk, det er rart. Når det giver sig af parken. Ser fornuftigt ud. Masser af plads. Alt er her. Og børnehave. Vi flytter. Gersagerparken i Greve. Men selve byen her, det er jo det samme, sådan set. De gamle gårde ligger her, men det er jo anderledes. En nylig byggeri. Det har en dejlig altan. Bygningerne og lejlighederne er dejligt indrettet. En fantastisk trivsel. Man har vundet to internationale konkurrencer. Der er grobund for miljø. Samværet mellem børn og voksne. Vi har 18 beboerklubber. Der kommer 50.000 børn i Ishøj Teater. Prestigesystemet er virkelig godt. Beskyttede boliger og plejehjem. Fuldt moderne skoler i strandområdet. Landets mest omfattende tandplejeordning for børn og unge. Vil de vide mere om Ishøj, så ring til os. Jeg vil giftes med tandlægen, når jeg bliver stor. Han sagde, jeg var en kernepige. Der var nemlig ingen huller. Det passer, hvad mor siger. Det er ikke spor slemt at gå til tandlægen, når man har stærke tænder. Ja, og tænderne bliver stærkere, stærkere, stærkere for hver tandbørstning med Colgate fluor. Skal den fyldes helt op her? Ja tak, men det skal være plus. Ja, så gerne. Skal vi lige tjekke luften? 28 foran og 32 bagved. Og viskeren, den er i orden? Ja, den er også helt ny næsten. Hvad med olien? Den er i hvert fald i orden. Fint. Det er fedt, mand. Tak for besøget. Vi prøver at behandle dig godt. Lige så godt som din bil. Esso. Nå, unger. Hvad skal I så være, når I bliver store? Jeg vil være... Jeg vil studere økonomi, fordi så kan jeg blive medlem af det økonomiske råd i Bruxelles. Og jeg tror, jeg vil gå ind i politik, for så kan man få indført kvindens lige stilling. Hvad skal du så være, min lille ven? Jeg skal være brandmand. Mm.
BASF Chrome Super. Man har lov at være kredsen. Findes også med saltlakridssmag. Tindram har taget vimmelig ud, og så er de alle sammen nogle rigtige kedelige typer. Ja, lad hellere være med det her. Hvad skal der blande dig, din splejs? Ja, de skulle ikke gøre det mere. De kunne nærmere til skade. Ha! Hvor får de alle de kræfter fra? Jeg spiser en portion Ota solgryn hver morgen. De eneste havregryn med den herlige, ristede solgrynsmag. Handelsbanken. Altid med i billedet. Handelsbanken. Også ungdommens bank. Ungdommen ved, den altid bliver mødt med tillid. I Handelsbanken. Også ungdommens bank. Almindelig sæbe fjerner svedlugt, men den kommer hurtigt igen. Rexona med steral bekæmper de bakterier, der er årsag til svedlugt. Derfor holder virkningen sig hele dagen. Ja, der er altid plads til en til, der bruger Rexona. Prøv selv. Altid plads til en til, der bruger Rexona. Jeg modstår flere visen i stedet for alt det om de ungdomsproblemer og den slags. Det kommer jeg overhovedet ikke også ved. Det interesserer slet ikke. Man bliver stafffodret med det hver dag. Det er så politik meget god, synes jeg. Ja, hvis man kan lide en frisk tone, så. Men den redaktør kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt med en gang imellem. Ved du hvad, det skulle du tage at gøre. Ungdomsoprør er alt den slags, der står, ikke? Og fri abort. Ærligt talt. De kan da ikke blive ved med at skrive op. Det kommer da ikke også ved. Mor, der er noget, jeg må tale med dig om. Jeg tager da det her repeterer vand. Spæk mig lige en Pepsi. Åh, mand, se de to skorper der. Jeg tror da, jeg beholder snublekysen på, når han hælder i bøfhangaren. Ej, ræk mig lige min forsatsvindue. Ej, hun er fed, hende der med kamintæppet. Og han er også skøn, ham der flæsketarsen. Få hende herover, når hun er strile høstakken. Nej, mand, det er nok hendes anhænger, ham der. Jeg tror, jeg skal hilse på hans fumlevorter. Han tager allerede neglebeskytterne af. Har du nogen spåner? Ja. Hvis jeg kalder på bakkeartisten, så går vi hen på et andet snabelvaskeri. Pepsi har slange i låget. Husk kapslerne, mand! Sig jolly til din cola. Lidt låget ved nakken, og maven hvor den slukker. Sig jolly til din cola. Den puffer dig i gang, hvis du går. Quality Street. Afrin skal jeg nu tage med hasselnød, karamel, mokka, smørkaramel, jordbærcreme, blød nougat, 16 forskellige af den fine slags. Her en. Næsten for god til at dele. Quality Street. Ja. Tja, det kan være lidt svært at holde styr på, når man skal klare det selv. Der mangler jo lidt planlægning. Og så er det ligesom de skrappe måneder kommer lidt bag på en, ikke? Men hvad med en konto med betalingsservice? Jeg skulle lige til at nævne det. Fordi så slipper du for at tænke på husleje, elregning, licens og alt det her. Og vi skal nok sørge for at betale dine regninger rettidigt. Få overblik over økonomien i bikuben. Du skal også nok få dit lommepenge. Tal hverdagsøkonomi med vores unge dygtige medarbejdere. Der er også piger i civilforsvaret. BKB'ere. Måske noget for dig.
Live super, Lee Cooper. Lee Cooper sidder som malet på. I 1969 frigives billedpornografien i Danmark. Paragraf 234 i straffeloven, der forbyder pornografi, bliver ophævet. Dermed flytter pornoen fra sin diskrete plads under disken frem i butiksvinduet, og deciderede pornoforretninger sætter deres præg på gadebilledet. Det bliver med et slag lovligt at producere og sælge billedpornografi, og inden længe blomstrer også pornofilmindustrien op. Lynhurtigt har ved eneste dansk købstad med respekt for sig selv en pornobutik. København er sexspekulationens hovedstad, og her ekspederes der både top- og bundløst på hovedsprogene. Jeg synes faktisk, det er lidt af et kald at gå herinde. Det er måske lidt meget sagt, men jeg synes faktisk, det er meget rart. Hvordan skal det forstås, det med kaldet? Altså, folk de kommer og spørger. Altså, man skal faktisk være lidt af et omvandrende sexleksikon. Det synes jeg også er meget sjovt. Frigivelsen af pornoen rejser en proteststorm, og moralske korsridere marcherer mod frisindet og mod sanselighed. Det var på grund af seksuel synd, at Gud måtte udslette et hvert spor af denne civilisation fra jordens overflade. Pornobølgen medfører en øget tolerance overfor offentlig nøgenhed. I løbet af ganske få år bliver det helt acceptabelt at vise sig nøgen på stranden. Vi har nemlig set det hele før. Turn down the heating at night. Hvis vi skal ud og more, så går vi ind i paneklub. Det er sjældent, vi kommer på de forskellige barer. I 1981 kommer de første meldinger til Danmark. I USA er en ny bøssesygdom dukket op, og den breder sig som ringe i vandet. Frisindet bliver sendt på tilbagetog, efterhånden som antallet af smittede stiger herhjemme. Pludselig kan man blive dødeligt syg af kærlighed og sex, og en bølge af angst ruller over landet. De første oplysningskampagner lanceres, men i starten er der ikke meget, man ved om sygdom. Men er der nogle AIDS-patienter, der er blevet helt raske? Der er nogen, der er blevet så raske, så de har følt sig helt raske og kommet tilbage til arbejde igen, udskrevet fra hospital. Men der er ingen, hvor man har kunnet helbrede den til grundlæggende svækkelse i forsvarsapparatet. I løbet af få år findes HIV-virus også blandt heteroseksuelle. Det medfører en kolossal omvæltning i vores sexliv. Vi bliver forsigtige, og 70'ernes eksperimenterende frisind i parforholdet bliver hurtigt sendt i skammekrogen i 80'ernes nye virkelighed. Den gode gamle kernefamilie med en fast partner livet igennem kommer på mode igen. Sex er jo herligt. De unge bliver gennem kampagner advaret mod sygdommen. Der godt kan tage lysten lidt fra det. Jeg er ikke meget for det. Hold nu op. Den badedragt, er den ikke lidt for meget? Så går det jo. Der kan du selv se. Hun har kun drenge i hovedet. Hun er ikke noget barn længere. P-piller. Har hun p-piller? Åh gud. Hvad er det? Gummi kan klare meget. Både uønsket graviditet, kønssygdomme, AIDS og en bekymret far. Panik! Der står AIDS på plakaten. Du er på spanden, smed på panden, slap dig af for satten. Jeg kan se, der står og tæter, mens du plejer den frøs. Paranoia, så er det større fuldstændig for røg. Hold dig væk fra min øl, og hold dig væk fra mig. Hold dig ikke, kammerater, hvis du tæt eller ej. Hysteri, bruder, hysteri, søster. Der er ingen, der får AIDS og vand. Knus eller kysser, så en let og svømme haller. Eller mygger hospitaler, vi MC Ejler. Jeg anbefaler.
Lise Jan! Og værsgo! Sex er dejligt. Og det skulle du gerne blive ved med at være. Der skal to til at sprede AIDS. Og du bestemmer selv, om du vil være den ene. Bruger du kondom ved samleje, behøver du ikke at være bange for at få AIDS. Beskyt dig. Også mod andres uvidenhed. Mars gør mig godt, når jeg endelig kan slappe af på en travl dag. Mars har alt det gode i sig. Mælk, druesukker og tyk, tyk mælkechokolade. Lige hvad jeg har brug for, når dagens program skal holdes. She's a modern girl, she wants the best, and she knows that dandelion has got that long taste. She's a dandelion girl, she wants less calories, she knows dandelion is the light side of life. Frisk fra morgenstunden, Ice Blue Aquavelva. Efter barberingen, Ice Blue Aquavelva. Skulle du ikke have haft timian i? Timian?